Altså, jeg er jo den officielle Philips Hue-ambassadør i Danmark, og en af mine missioner er at få Philips Hue ud til danskerne. Og en af dem, der har skrevet til mig, det er en fyr, der hedder Marco, som er MDM. Han hedder altså Mark O. Madsen. Ikke Marco. Nej, Mark O. Marco Madsen. Marco Madsen. Jeg tror faktisk bare, du skal kalde ham Mark. Mark vil rigtig gerne have Philips Hue i sit hus, og jeg har taget en masse ting med til ham. Og så skal jeg komme med nogle brainstorm og idéer om, hvad man kan gøre det. Man kan gøre det lækkert og gøre det elegant og lave nogle fede løsninger til ham. Kom, jeg skulle tage en pose med eller andet. Marco Polo. Mark? Hej, min ven. Halløj, Emil. Ja, I bring you presents. Hold da, hvor har jeg glædet mig til. Ja! Jeg har jo læst. Ind, eller hvad? Er du bare, står du bare derude? Ja. Han er ny, ikke? Jeg har taget alle mulige forskellige udstyr med. En masse Hue, både blandet landhandel. Men hvad drømmer du om, hvis du skulle tage helt frit fra alle hylder? Hvad er det så, du tænker? Vi må gerne sætte barn højt. Okay. Drømmer jeg stort, så drømmer jeg et komplet system. Okay. Jamen, vil du bare vise mig rundt? Jo. Start fra den ende af, så kan jeg jo komme med nogle bud undervejs. Ja. Køkkenalrum. Ja, tak. Der har vi været. Brød, der tænker jeg jo selvfølgelig allerede med det samme. Lightstrip under. Lightstrip under her. Ja. Lightstrip under der. Så står det bare sådan og danser og hygger. Okay. Og hvad så er der noget soveværelse herinde? Er det dit? Det er master bedroom. Where the magic happens. Ja. Yeah. Nej, det ved jeg ikke. Det er måske lidt voldsomt. Der er jo ikke så mange overflader her. Så måske noget lys under sengen. Ja. Så man lige kan også sådan lige sådan dæmpe om aftenen. Og der måske ligge og falde i søvn også. Og så har vi bryggers. Mm. Jamen altså, jeg igen tænker bare lightstrip rundt. Det er jeg så glad for. Det ser så fedt ud. Sådan helt står det bare her, helt hyggeligt, ikke? Det her, det er jo kontoret. Kunne man lave noget lækkert herinde, så man måske havde sådan lidt... Ja, altså jeg tænker selvfølgelig skifte pæren ud i lampen. Ja, bare en Hue. Man kunne lave sådan noget hele vejen langs siderne her, så det lige stod svævet. Det ville også se mega fedt ud. Så har vi børneværelse. Ja. Det er min datter Sofia. Skifte pæren ud i lampen. Ja. Kunne måske også sætte en lightstrip op her. I hvert fald helt sikkert pæren. Ja. Så er der noget lightstrip under, ja. En lille sensor, som lige vil træde ind, så... Jamen altså, lad os bare... Kom i arbejdstøj. Jeg har solgt det vin. Ambassadør numero uno. Ja. Al emballage er nu pap. Det er også sådan, alt kan recycles. Jeg går ud for, at du har noget et eller andet. Hvis du har en lampe, du ikke kan skifte pæren ud i, ja. Så kan vi lige sætte den her til i stedet for. Okay. Så kan man dyre den på Hue. Det er ikke meget cute. Jo, for pokker der. Det her, det er fantastisk lys også. Det er den, der hedder Gradient Lightstrip. Der kan du simpelthen inde i appen, kan du vælge tre farver, og så graduere den imellem de tre farver. Hvad så, hvis jeg sætter den her på? Forlænger den? Yes, my dear. Du kan lave den op til 10 meter. Og den regner selv ud? Yes. Bum. Den ser forholdsvis enkelt ud, altså. Ja, så bare, lige til at overskue. Bum. Ja. Okay, så prøv at tænde den her til den her. Prøv lige at se, hvordan det kører. Du skal jo lige have hentet appen også til din telefon og sådan noget. Men altså, okay. Det er meget intuitivt. Jamen faktisk, jeg vil sige, at selve opsætningen og sådan noget, det kan du have sagt selv finde ud af. Det er jeg helt overbevist om. Jeg skal nok installere det hele. Jeg skal nok installere så meget som overhovedet muligt. Okay, jeg skal bare lige se det. Du er en smidig type, Mikkel. Jamen, jeg er overrasket, at jeg er smidig. Du er let som en gazelle. Jamen, ja. Er du klar? Ja. Så skal vi prøve. Da-da. Wow. Og det er jo den gradient, så du kan tænke sig at lave alle mulige ting på den jo. Altså, ej, det er vildt lækkert det der. Prøv at se også herom. Det kan Maria på ingen måde have. Jeg vil næsten skrive under på, at hun bliver begejstret. Jamen gør hun ikke det? Hun bliver ikke lige så begejstret som mig. Nej. Men det er... Man kan ikke sprit for jer. Boom. Hvad man ikke gør for at få Hue ud i det danske hjem, hva'? Stik her. Hvad har vi med at gøre her? Mark! Ja. Jeg skal bruge en skruemaskine, eller en boremaskine. Er det? Det er perfekt. Thomas, sikkert virker. Er du klar med, kameraet? Ej. Wow. Ja. Okay, telefonen. Du hentede appen, vi har installeret bridgen, koblet alle de andre ting på, vi har lavet. Vi mangler bare at koble den her lightstrip på, som er den sidste. Ja. Lyskilder, ny, bum, søg. Så skulle den gerne bare dukke op. Ja. Ja. Få en lyskilder, bum, start. Du kan løbe, se. Ja. Smart button. Jeg tænker, vi sætter den sådan noget her, ikke? Er det ikke? Bum. Er du lige, kan løbe med det? Ja. Sådan der, ikke? Okay. Prøv, hvis jeg lige slukker her, ikke? Hold kæft, hvor jeg elsker det her.
Det her, det er faktisk optimering af toiletopbevægning. Jeg elsker det her. Jeg elsker alt det her. Det mener jeg helt dybt, synes jeg, så fedt. Det er fantastisk. Tænk, at jeg har fået installeret det hele af Emil Thorup. Hyggeligt at møde dig. Tak for det, Emil. Fra en Hue-ambassadør til en kommende Hue-entusiast. Håber, du bliver glad for det. Tak. Ses en ven.